Abildgaard elskede at fortælle historier. Og i det her billede, der har han valgt et motiv fra en af de mange bøger, han læste. Det er Pigen for andre sidder i historie, forfatteren hedder Terence. Og det er en historie om to unge elskende, som skal gennem en forfærdelig masse genvordigheder, før de kan få hinanden. Og der er den særlige pointe, at Abildgaard oplevede noget af det samme. Da han var omkring 60 år gammel, forelskede han sig en ung kvinde, og det var gensidigt, det var den stormende kærlighed, men hun var gift og skulle gennem en skilsmisse, og det var altså besværligt omkring år 1800, men endelig blev de forenet. Og så billederne, der var en bryllupsgave til hans hustru, skildrer nogle af de samme genvordigheder, som de selv havde været igennem, før de endelig kunne forenes. Og så på den måde, så er det en historie, der har en lykkelig slutning. Det er jo altså hentet fra fantasiens verden, men hvis vi springer nogle år frem til Frans Henningsen, der har malet en begravelse, så opdager vi, der er historien hentet fra virkeligheden.